Hallo, så god du kunne der. Jeg håber I savnede mig. Det lyder måske lidt selvcentreret, men god du kunne der. Jeg ved godt, at det er ved at være nogle dage siden jeg har lagt en video ud her på kanalen, og generelt så kommer der ikke så mange videoer nu, som der måske gør for en måned eller to siden, men det er der en god grund til. Jeg har lavet mit eget spil, og det kan I nok se på titlen og så videre. Men jeg lavede en video her for over en måned siden, må det være nu. Omkring at jeg lavede et spil på en time. Jeg lavede et spil i Roblox på en time. Det var Jorden er giftig. Det spil har jeg gjort til et fuldt spil. Og der er en lille godbid til jer, der vælger at se videoen nu her. Fordi jeg kommer til at give gratis ting væk senere i videoen. Så find ud af, hvordan vil jeg se videoen. Men okay, good luck with it. Jeg lavede et eget spil. Lad os hoppe ind i det. Fordi her står vi. Oh boy. Er det ikke bare nice, man? Jeg har lavet Jorden er giftig. Men ikke rigtig Flores Lava. Jeg har lavet min egen version af det. Jorden er giftig, eller det Flores Lava, er et meget klassisk spil. Okay, det er det bare. Super klassisk spil. Ikke bare i Roblox, men generelt sådan live. For eksempel, så leger man Jorden er giftig ude i gården, eller noget den stil, ikke også? Skolegården. Men jeg har lavet min egen Roblox-spil. Og det er lang tid siden, jeg har kunnet sige det. Okay, jeg har i de senere år ikke rigtig lavet noget Roblox-spil. Jeg tror, det seneste Roblox-spil, jeg har lavet, det er 2 år siden eller noget stil. Nu har jeg lavet endnu et. Men det er ikke helt færdigt. Det er der næsten. Okay, det er der næsten. Men jeg har brug for jeres hjælp. Okay, som sagt, så står vi her i lobbyen lige nu. Og til de skarpe siger derude, så kan I nok se, der er alle mulige ting her. Men den her lobby er ikke fyldt endnu. Okay, den er stadig sådan, jeg arbejder på den. Okay, jeg arbejder på den, ja. Men hvis vi prøver at gå herop, det her, det er det første, jeg har lavet. Eller, det er det ikke. Men lad os bare tage det som det første. Det her, det er Lucky Wheels. Eller spændende hjul, hvor du kan spinde. Ja, der er en, hvor man ligesom, hvis man spiller et kvarter lige nu, sådan sat på sådan 20 sekunder eller noget, den stil. Ja, men for eksempel, hvis du spiller et kvarter, så kan du få lov til at spinde hjulet. Og så skal du få alt muligt rewards, f.eks. coins. Der fik vi lige 90 coins. Det er også se over til højre. Ja, woo, 90 coins, man. Nice. Men man kan også få en permanent hotdog. Og hvad permanent hotdog betyder, det kommer vi tilbage til. Men den er der 5% af rammen. Udover det, så efter hjulet er spundet hver gang, så skifter rewardsene, eller gevinsterne, man. Men noget man lige skal være ops på, det er, at jeg har lavet det på sådan en måde, så at f.eks. hvis der er en, der spinder et hjul, så ændrer gevinsterne for alle. Okay, så man skal være hurtig lige at samle gevinsterne op. For eksempel, og der er masser af experience her, vi kan få. Okay, ved jeg, spind hjulet med en. Oh yeah. Jeg har forresten selv lavet det her. Jeg er super stolt af hjulet. Jeg har selv skøbt det, selv lavet det hele. Jeg plejer sådan set altid at gøre, ikke også? Men jeg har aldrig nogensinde sådan prøvet at lave noget lignende det her, så jeg synes, jeg kom godt afsted med det. Okay, så måske rewardsene de ændrer sig. Så vi har coins nu på 2%, der kan vinde 500 coins, man. Vi var ikke så heldige, okay. Men det vi kan vælge at gøre, det er, at vi kan spinde det her hjul igen, man. Ja, tak. Men den er over. Daglig Lucky Wheel. Den kan man altså spinde hver 18. time. Okay, så lige under et døgn. Så ja, det er en ting. Lad mig sige sådan, den virker. Allerførste gang, hvor det er, I logger ind i spillet, så kan I spinde den med samme, fordi I aldrig nogensinde har logget ind før. Men derefter, så når jeg har spundet, så går der 18 timer, før jeg kan spinde den igen. Men udover det, så har jeg også lavet et premiumområde herinde. Det er ikke et VIP-område, som f.eks. Flores Lava har. Nej, det er til alle dem, der har Roblox Premium. Så kan I gå herned, så kan I spinde de her hjul, der er her. De ser lidt mere glamourøse ud, gør det ikke? Det synes jeg, det gør. Okay, de gyldne hjul, der er lidt bedre rewards på. Alt det her sådan med rewards og hvad der er af forskellige ting at vise, det er alt sammen noget, der kan ændre sig. For eksempel lige nu, så er der 100% for, at vi rammer hotdoggen. Okay, vi har lige fået en permanent hotdog. Det er derfor awesome, man. Men hvad permanent det er, det kommer til lige om lidt. Fordi lige om lidt, så skal jeg nemlig også vise shoppen, vi har hernede. Men inden da, så synes jeg faktisk, vi skal prøve at spille den rundt. Fordi prøv at se her, daglig jul, okay. Ja, lidt bedre rewards. Så lige nu, der kan vi også se nede i højre hjørne, der er vi rang novice. Altså sådan, nærmest nybegynder, okay. Rimelig ny. Og ja, vi fik noget XP der, kan vi se. Og den rød ned, og vi er easy peasy XP. Nice. Men det vi skal nu, det er, at vi skal starte rundt, okay. Men inden vi starter rundt, så skal vi lige se. Okay, har vi de her game passes, f.eks. permanent super jetpack? Ja, der tror jeg nok lige, vi har. Så hvis vi trykker start her. Jeg har lavet sådan en testknap, for jeg kan lave introen. Så bum. Ja, nu starter den. Så vi se. Lige nu så er der voting tid. Den er også sat op. Fordi jeg skal demonstrere ting også. Så der kan vote på 2 maps.
Lige nu så er det en podcast, der hedder Test Map Thing, eller så er det en Farmlands with Barn and Silos. Det er sådan set det samme map. Okay, det er det samme map, der er. Og når jeg klikker vote på en af dem her, så kommer der så et lille hoved af, at jeg har afstemt på den. Prøv at se den der diamant. Eller, hvad for en vil jeg tage? Vil jeg tage den højre eller venstre? Vi tager den her. Okay, vi tager den. Det er sådan set ens map begge så. Det var bare for lige så at vise, at det virker. Cool nok. Yeah. Til dem, der kan finde ud af at spille Roblox, I ved sådan nogle ting her, de er så, de er så dejlige at se på, man. Men det her, gutter, de er spillet, man. Vi har fået vores permanente hotdog. Ja, det er en ting. Og hvad gør den? Jo, den gør så du. Okay, hotdoggen skal være ærlig også. Nej. Nej, jeg døde. Og det er også en feature, det er. Når man dør, så bliver man forvandlet til skelet. Lige nu så har jeg bare brugt som placeholder, det er ikke rigtig mig, der har lavet skelettet, men det kommer jeg til at gøre en gang, når jeg ligesom er kommet lidt videre med det, så laver jeg mit eget skelet. Men det, der sker, når man dør, det er, at man bliver til et skelet, og så kommer man til sådan og glide op med vandet, man. Om jeg har svært ved at gøre det her, det havde jeg faktisk. Okay, skal jeg lige fortælle jer en lille insight til, hvordan jeg har lavet det her? Det er sådan, at det er lidt svært, fordi Roblox detekter ikke altid, at ens krop ligger ligesom og wiggler rundt i vandet, okay? Så hvis den ikke gør det, så skal man ligesom lave sådan et tjek efter. Jamen, hvis den ikke gør det, så skubber vi dig lige lidt opad. Det er det, jeg har gjort, okay? Jeg har lavet sådan en lille impuls opad, før jeg kommer opad, hvis jeg nu er f.eks. er stok på bunden af havet, eller hvad man kalder det. Ja, så det er lavet. Det er en feature, jeg har brugt sådan halvanden dag på at lave den stil. Men det virker nu. Og ved I, hvad der også virker? Okay, udover de her mapvotes, så har jeg lige rejoined serveren. Mest af alt, fordi så kommer der ikke det mapvoting op. Men, hvis vi går over til leaderboardsene nu. Vi har jo lige spillet en runde, har vi ikke? Jo, det kan jeg love dig for, vi har. Prøv at se. Spillet en runde, man. Men vi vandt den ikke, så vi har ikke fået nogen sådan, hvad skal man sige, round one eller noget af den stil. Men vi har spillet en runde, og de her leaderboards, de er opdateret globalt. Live-agtigt, sådan med et minuts interval eller noget den stil. Men herovre, gutter, jeg har lavet min egen shop. Lige nu der er der ikke så mange ting. Men mest af alt, det er fordi, jeg har selv skulle lave alle de her ting på ny. F.eks. den her Haunted Pizza Slice, ikke også? Alting koster 0 lige nu, undtagen den første her. Hvad er den køber lige, så får vi 1417 coins, burde vi få. Ja, det fik vi også. Det er præcis, det får vi herovre. Men priserne her, de kommer selvfølgelig ikke til at være der for evigt, okay? Det er bare lige for at teste tingene. Men jeg har testet, så at for eksempel, så står der permanent ved denne her. Og hvad det betyder, det er, at selvom vi dør i et spil, så beholder vi den, okay? Så selvom jeg har to genstande her, der ligner hinanden nøjagtigt, så den ene, den er der kun for et liv, indtil man dør eller går ud af spillet. Og den anden, den er der permanent. Så jeg kan både lave sådan ting, som man kan for eksempel købe bare for et enkelt liv, men jeg kan lave nøjagtigt samme genstande til, at man får dem permanent. Så det kan jo være sådan nogle special deals, der kommer. Men gutter, nu skal vi til det, ikke også? Lige om lidt, så fortæller jeg jer derude, hvordan I ligesom kan vinde noget i Roblox. Fik jeg sagt, at I kunne vinde noget? Ja, I kommer til at kunne vinde noget senere i videoen, okay? Og det kommer lige om lidt. Så stay tuned, man. Okay. Men når det er sagt, så er der alle de forskellige sådan gears og alt muligt, og jeg har lidt halvt scriptet dem forfra, sådan stitch dem sammen og så videre. Så der er ikke rigtig nogen af dem her, der fungerer 100% som i nogen andre spil i Roblox. F.eks. den her Haunted Pizza, den har haft det sjovt med. Den har haft det virkelig sjovt med at lave. Og den her Giant Cheeseburger, ja. Hvis vi lige prøver at købe den. Lige nu så er der ikke nogen sådan ting, der siger, ej, du har købt den her, men det ved jeg, jeg har, okay. Så vi har købt Haunted Pizza, Giant Cheeseburger, og alt det her, det er kun for et enkelt liv. Hvad skal mere have? Så synes jeg, vi skal have... Vi havde allerede hotdoggen, ikke også? Jo, så den virker ikke at købe. Men så lad os prøve at starte den rundt, okay? Bum, start rundt. Ved de fleste af de her gears her, så er der sådan noget... En sjov lille effekt ved dem, eller en sjov lille ting, de gør. Hvilket jeg synes har været super vigtigt. Det er også derfor, jeg skal have lavet flere af dem. Så hvis I har nogen idé til, hvad jeg sådan skal lave af gears i Roblox i det her spil her, fortæl mig ned i kommentarfeltet. Også alle mulige effekter til det. F.eks. hvis vi lige smutter op på taget her, fordi jeg vil helst ikke dø af det her syre, okay? Ja, det er decideret syre. Hvis vi lige prøver at smutte op her. Ja, okay, op her. Jeg har kun lavet det her map indtil videre, ikke også? Men jeg vil gerne smutte ned i kommentarfeltet og sige, hvad I synes om mappet. Er det stort nok? Altså, er det her map stort nok? Fordi det skal jo være sådan nogle maps, ligesom det Flores Lava, der allerede er i Roblox. Det her, det er jo som sagt mit eget take på det Flores Lava. Så fordi konceptet, det er, har jo altid været der, ikke også?
Men det er den eget take på det. Så det er sådan set syre, man prøver at undgå. Og øj, den der klikker bliver væk, så kan vi ikke lige se det. Øj, er I klar? Den her hotdog, der er der jo som sagt en lille høm-høm, som man glider i, hvis man sådan rører over den, ikke også? Så er der tacoen. Den gør vist... Nå, ja, det er en spicy taco. Det gør, desto flere gange du spiser den, desto større bliver flammen, sådan til vis grad, ikke også? Så man bliver, så flammen bliver bare større og større. Ja, som I kan se, cool nok. Men, nu døde vi jo ikke i spillet. Og det betyder, at de gears, vi havde før, som var One Life, dem får vi næste runde også, man. Okay, så hvis vi lige voter her, fordi det vi skal nu, det er, hvis tjekke nogle af de andre gears. Og så er der en sidste ting, jeg gerne vil vise jer. Det er, nej. Hazmat suit. Oh ja, yeah. Jeg har lige næblet hazmat suitet. Det er også kun sådan midlertidigt lavet lige nu. Jeg skal have lavet mit eget hazmat suit. Også for at det sådan ser godt ud alt muligt. Men det her, det er et hazmat suit. Og ved hvad det gør? Det gør, så man kan overleve længere tid nede i syren. Oh yeah. Okay. Men, der er jo den her gigantiske cheeseburger. Hvad gør den, Torben? Jeg prøver at spise den. Hvad sker der, når man spiser store fastfood ting? Man bliver stor. Okay, man bliver stor. Okay, så det er hvad den her gør. Okay, man bliver bare stor. Og så, ja, hvis man spiser mere og mere, så forbliver man bare stor. Effekten aftager. Nej. Effekten den aftager, hvis man ikke har spist noget lang tid. Ligesom i virkeligheden. Hvis du ikke spiser noget lang tid, så taber du dig også. Men hvis man bliver ved med at spise, så forbliver effekten, man. Men så er der også pizzaen. Det er den haunted pizza. Nej, den sagde noget lige før. Grunden til, at den ikke siger noget hver gang, det er, at jeg har lavet sådan en anti-spam feature. Så den ikke, ja, gør det hele tiden. Men det, der sker, når man har pizzaen, ikke også? Det er, hvis du spiser den nu, så bliver du ghostly. Okay. En sidefik, det var, at hvis jeg ikke havde spist pizzaen, så blev jeg faktisk også sådan ghostly. Det var ikke rigtig mening. Det skal jeg lige have lavet om på. Men som I kan se, så bliver man sådan... spøgelsesagtigt, når man spiser pizza. Det synes jeg er awesome. Det synes jeg er mega awesome. Men ja, sådan nogle effekter har alle de her gears her. Og det, jeg synes, vi skal gøre nu, det er, at vi smutter lige ind i Roblox Studio til jer nørder, der sidder derude, ikke også? Så bliver jeg super glad lige om lidt. Så jeg vil gerne ligesom forklare sådan kort, hvordan jeg har lavet tingene, og hvor meget af det her, der faktisk er en illusion, som overhovedet ikke er til stede. Det er okay, lige inden da, ikke også? Lige inden da. Good og godinder, hvis det er sådan, at I gerne vil vinde alle de her gears her. Freeze Ray, Super Jetpack, Hazmat Suit og Grappling Hooken, der normalt til sammen med koster over 1000 Robux. Så skriv til mig nede i kommentarfeltet. Skriv jeres Roblox navn nede i kommentarfeltet. Det er den måde, I kan vinde på, så trækker jeg en vinder. Så skal jeg nok få givet jer alle de her gears her. Der står ikke, I har Game Passet, men I har stadig tingene permanent in-game, når jeg har givet jer dem. For eksempel Jetpacken og sådan noget. Så ja, det er en ting. En ting, jeg har glemt. Vi skal lige tjekke en sidste illusion, som er shoppen. Shoppen er en illusion. Eller, ikke helt. Okay, shoppen i mit spil laver sig selv. Lige nu så er det gaven. Det er bare sådan midlertidigt, ikke også? Men det her, det er shoppen. Exclusive shop, okay? Inspireret rigtig meget Pet Simulator. Og så ikke helt. For jeg har prøvet at lave det i mit eget også. Så det, vi har her, det er, at vi har en shop, der laver sig selv. Alt det her, det har jeg ikke lavet. På en måde, ikke også? Jeg har måske indtastet nogle værdier, for eksempel sagt, jamen baggrunden der skal være blå. Og baggrunden der skal være en eller anden grønlig farve, ikke også? Men jeg har ikke decideret at lave, så at boksene, de er placeret, som de skal, og kategorierne, de er der, som de skal, og så videre. Jeg har nemlig scriptet, så at den her shop laver sig selv. Og jeg vil gerne vise jer sådan, lidt senere i videoen, hvordan og hvorledes det fungerer. Okay? For eksempel, her der er alle boksene lige store, her der har vi nogle aflange bokse, her har vi nogle bokse, der virkelig sådan er lidt mere avanceret i det, ikke også? Og det hele, det laver sig selv, man. Det er det, jeg synes, der er så super awesome. Men herover, der har vi sådan nogle permanent gears, og jeg ved ikke rigtigt, om priserne, de skal være der, hvor de er lige nu. Lige nu, så har jeg bare sådan sat testpriser på det hele. Så hvis I kan fortælle mig lidt mere omkring, om det her, det er sådan færre priser, i hvert fald det herop, indtil videre, fordi jeg ved det ikke. Okay, jeg har no clue, jeg... spiller ikke lige så meget Roblox, som jeg gjorde førhen. Men jeg spiller stadig Roblox til tider. Men ikke lige så meget, som jeg gjorde førhen, så jeg er lidt i tvivl. Og så hernede, alle sammen bare test ting. Men for eksempel, så har jeg også lavet så, at udover baggrunden, at der er baggrundsikoner, der ændrer sig og så videre, ikke også? For eksempel de her sådan solstråler. Ja. Her er de i midten. Her er de lidt mere til højre. Alt sammen er scriptet ind. Hvilket jeg synes er awesome. Okay,
Nok sagt, lad os komme ind i Roblox Studios. Jeg vil gerne vise jer nogle ting. Så uden at vise jer for meget, det her, det er Roblox Studio. Og vi kan se her, hvor de her sådan Robux-køb var. Ja, der har han bare sådan lysrøde kasser. Så mest af alt, der er lysrøde kasser, det er, hvad det er, ikke også? Men shoppen, der var hernede før, den er der slet ikke. Okay, så det jeg har lavet, det er, at jeg har blandt andet lavet, så at shoppen, den kan generere sig selv. Men mere end det. Okay, hvis vi prøver at smutte herind. Jeg har ikke tænkt mig at vise jer alle de dage, men noget af det kan jeg godt vise. For eksempel shop settings. Ja, det her det er sådan, shoppen bliver lavet. Som I kan se, så her, og det her det er sådan set shoppen, der genererer sig selv. Som jeg talte om før. Jeg laver ikke noget i shoppen, udover at indtaste alle mulige værdier her, og så laver den sådan set shoppen af sig selv. For eksempel, hvor store boksene skal være, alt muligt. Det finder den selv ud af. Hvilket, det er et super awesome system. Fordi så hvis jeg laver om en ting i shoppen eller sådan noget, så kan jeg tilføje dem i løbet af 5 minutter frem for en halv time eller en time. Okay, men når det er sagt, så var der jo alle mulige ting her, der spawnede. Og det er der jo ikke. Jo, hvis vi playtester spil her, ja, så håber vi spawner der, eller hvad? Ja, så spawner tingene op her. Men grunden til at lave det så, det er, at hvis vi kigger på serveren, så går det ikke rigtig ud over serveren, at vi har de her shop ting. Hvilket jeg synes er super awesome. Heller ikke de ting, der er her, kan man se. Så serveren ser sådan noget, klienten ser sådan noget. Så det er sådan, ikke kun klienten, der har alle de her ting her. Men det jeg hurtigt kan lave, det er fx, okay, jeg tænker to rækker, det er måske lidt for meget, ikke også? To rækker lidt for meget, står lidt tæt og så videre. Det kan vi lave om. Okay, så hvis vi går herind og går, er det øverst, jeg lavede det? Ja, her. Så kan vi sige, jamen række 5, i stedet for at være en dobbeltkolonne, så skal det bare være en enkelt kolonne i stedet for. Så prøver vi lige igen. Var det en dobbelt kolonne lige før? Er det, tror jeg nok lige. Er det en enkelt kolonne nu? Er det, tror jeg nok lige. Åh, sådan der. Ja. Så nu er tingene på en enkelt kolonne i stedet for. Så i løbet af ingen tid, så laver shoppen sig selv. Hvilket jeg synes er super awesome. Noget jeg dog skal være ops på, det er, at når jeg tilføjer og sletter ting igen, så skal jeg lige sørge for, at det ikke går igennem væggen herover, ikke også? Og så kan jeg også lave flere shops. For eksempel der, den ene række. Så havde jeg også en række herover, hvor jeg ikke rigtig har fyldt nogen ting på endnu. Så jeg kan lave sådan shops, der ikke rigtig hænger sammen på en måde. For eksempel de, der er herovre. Det er sådan til 4 shops, vi har her, som ikke rigtig hænger sammen. Eller der kun er én produkt i shoppen herovre. Her er der så rigtig mange, ikke også? Så global leaderboards. Shops, der virker. Noget, jeg ikke har vist jer, det er, at der er faktisk... Jeg tror faktisk, jeg kan vise det her, hvis jeg starter server sådan her. Jeg er en helt frisk bruger lige nu. Jeg er sådan en testbruger, som man kan lave i Roblox. Jeg spiller 1. Jeg har ikke nogen gamepasser sig inden. Og ved hvad jeg heller ikke har? Jeg har ikke adgang til premiumområdet, men nederen. Så det der område, vi så før, ja, det kan man altså unlock, hvis man køber Roblox Premium. Okay, det kan man ikke rigtig teste, men jeg ved, det virker, fordi jeg er subscriber alt muligt. Så når man engang køber Roblox Premium, så kan man altså komme herind og spinde de der hjul, der var derinde, hvilket er super awesome, ikke også? Så de laver også sig selv. For eksempel, så kan vi også købe de her Game Passes. Var det 179? 179 Robux. Hazmat suit. Bum. Sådan køb. Hvad sker der, når man køber den? Så får man Hazmat suit. Bum. Så kan vi tokle den til herovre i højre side. Fordi den var væk, hvis man ikke havde den med en. Så kan vi tage Hazmat suit på. Jeg synes, sådan nogle ting her er super awesome, good opening up. Men meningen med den her video, det er sådan set at fortælle jer derude, hvorfor det er, at jeg ikke lige lægger video ud hver dag for nylig. Det er fordi, jeg har det sjovt med det her. Okay, jeg har det sjovt med at lave mit eget Roblox-spil. Det udkommer snart. Jeg kan ikke lige love jer, hvornår, men meget snart. Okay, det er ikke ligesom den simulator, som jeg viste lidt af alt for tidligt i projektet. Det her projekt, det er sådan set færdig i godsøjne. Det eneste, jeg mangler, det er, at jeg mangler at få lavet shoppen rigtig her. Den er ikke sådan 100% rigtig og færdig endnu. Kan jeg åbne den igen? Nej. Og så knapperen, UI'en, den skal fungere, som det skal. Ligesom hvis jeg klikker her, så sker der ikke noget. Den eneste knap, der virker, det er sådan et hazmat og den her. Og så shop-knappen en gang. Men jeg skal også have lavet ikonerne rigtige, jeg har lavet settings-menu. Jeg skal have lavet musik måske, skal der også sådan lyde, special effects, alt det der. Men grundprincippet i spillet er sådan set ved at virke 100%. Hvilket det synes jeg er super, super awesome. Og kan I huske, at vi spandt det der lykkehjul for 20 minutters tid siden, må det være snart. Det er lige herovre. Jeg er lige døgnet ny show. Det er klar til at blive spændet, man. Eller ikke helt. Om 18 timer og cirka 20 minutter, så er jeg klar til at blive spændet. Så igen, det virker som det skal. Daglig lykkehjul. Playtime lykkehjul. Det er faktisk første gang nogensinde, at jeg har lavet sådan noget daily rewards-agtigt. Jeg vidste ikke rigtig, hvordan jeg sådan skulle gøre det. Men det var super nemt faktisk. Synes jeg i hvert fald. Det var lige til. Super enkelt.
Og den er, der skal man som sagt normalt spille f.eks. et kvarter eller noget netstil, ikke også? Så kan man spinde hjul. Lige nu så har jeg bare sat den på 20 sekunder bare for at teste af. Ja. Men det virker som der skal. Hvilket er super over, som ikke også. Hvad lander den på? Den lander på... gul. Og jeg kan godt, det er sådan, at den ruller ind på midten, efter den ligesom har valgt den side. Og så har jeg også gjort sådan aldrig... åh, nej. Hvad? Nej, jeg vil ikke betale 15 Robux, man. Så har jeg også gjort sådan aldrig lander lige op ad kanten, så man er i tvivl om, hvad farven ligger på. Der er gået alt muligt kodning bag det her. Åh, oh, kom ind, kom ind. Åh, åh, ja! Det der, det er nogen trend, omtrent det til, så den når på kanten. Brønd. Nej, det må jeg nok sige. Men gud, okay, hvis I glæder jer til, at jeg får udgivet et spil Roblox, det gør jeg i hvert fald. Eller bare nyt dagens episode. Skriv til mig ned i kommentarfeltet. Og husk at skrive Roblox-navn, så kan det være, at I er den heldige vinder, der ligesom vinder alle de her sådan premium ting, som den her jetpack og hazmat suit og alt det der. Ja, skriv Roblox-navn. Det I logger ind med. Ikke jeres display-navn, men det I logger ind med. Og ses bare næste gang. Hej!